Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Vagabond. Her er fat i en super smart støvlet, meget let og fin, og så laver den her flotte flaskegrønne farve. Den er lavet i ruskind, og den har den her fine lille snude her, og så har den syning over her. Så når den kommer på foden, får man sådan en lille fin fod. Sålen er en gummisål, men den er meget tynd og fin, så man ser den egentlig ikke sådan opfra. Men den er dejlig blød og fleksibel herpå. Hælen er en lille blokhæl, nem at gå på. Så sidder der to pyntespænder her på siden. Og ellers er det lynlås indvendigt, man skal benytte sig af, når man tager den af eller på. Indvendigt tekstilfor, så den kan bruges langt hen i foråret, er en god som en overgangsstøvle. Og så er der skindæksåler ned i bunden. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.